Hej 3J, Adam her. I dag vil jeg fortælle jer om terrororganisationen Islamisk Stat. For at forstå den her terrororganisation bliver vi nødt til at kigge længere tilbage i tiden. Jeg glæder mig til at fortælle jer om det. Islamisk Stat var en lille terrorgruppe tilbage i starten af 2000. Her kæmpede de i Irak for at indføre islamisk kalifat. Men Saddam Hussein, som styrede Irak dengang, kæmpede hårdt for at holde dem nede. Saddam Hussein og hans parti slog generelt hårdt ned på islamiske grupper. I samme årti valgte Vesten, inklusive Danmark og USA, at gå ind i Irak. Her hjalp man blandt andet oprørsgrupper som Islamisk Stat med at forberede dem til kamp. Det er også derfor, Islamisk Stat har så mange soldater den dag i dag. Efter den vestlige invasion af Irak, hvor man afsatte Saddam Hussein og fik ham hængt, fik Islamisk Stat pludselig frit løb over to store dele af landet. Dengang anså man dem som oprørere og ikke en terrorbevægelse. Også Al-Qaida fik en lokal afdeling i landet. Bevægelsen, som startede i Irak, har de seneste år vokset så stor i nabolandet Syrien, hvor de både kæmper mod Al-Assads regeringsstyrker og syriske oprørsgrupper, også islamistiske. I sommeren 2014 erobrede IS så store dele af Irak, og den 29. juni 2014 erklærede IS, at de områder, som bevægelsen kontrollerer i Irak og Syrien tilsammen, er et nyt kalifat. Islamisk Stat har indført sharia-regler i de områder, de kontrollerer, især i provinsområderne, hvilket blandt andet har resulteret i undertrykkelse, forfølgelse og afpresning af andre religioner og vilkårlige henrettelser for f.eks. at ryge eller høre musik. Samtidig er IS forbundet med en række massakrer på syriske regeringssoldater, civile og oprørere samt for en lang række kidnapninger af vestlige nødhjælpsmedarbejdere, journalister. Menneskerettighedernes domstol i Haag har blandt andet dokumenteret Islamisk Stat for at have begået massehenrettelser, bortføring af kvinder og brug af børnesoldater. Men hvad er Islamisk Stats religiøse udgangspunkt? Ligesom Al-Qaida praktiserer Islamisk Stat en ganske streng fortolkning af Koranen. Der er tale om en meget antivestlig fortolkning af islam. Et vigtigt udgangspunkt er opfattelsen af, at man skal tilbage til den originale fortolkning af islam, og at senere tids udvikling af islam er forkert. Vigtigt i bevægelsens ideologi er kampen for at genoprette tidligere tiders kalifat, som skal regeres af en kalif, der sørger for, at kalifatet regeres efter streng sharia-lovgivning. Målet er, at det nye kalifat med tiden skal strække sig over hele Mellemøsten. Islamisk Stat anerkender ikke de grænser, som i dag er mellem mange af regionens lande. Af samme grund har de fjernet den tidligere grænse mellem Irak og Syrien, fordi grænser i sin tid blev besluttet af vestlige kolonimagter. For at oprette et nyt kalifat er det ifølge Islamisk Stat vigtigt, at alle muslimer drager i hellig krig, også kaldet jihad. Faktisk er ISIS en meget stor organisation, som har ledet i hele verden. Faktisk har de også nogle i Danmark. Der er meget få imamer i Danmark, som støtter ISIS. Dem, som støtter ISIS, har fået flere unge nydanskere til at søge til Syrien for at kæmpe hellig krig. De fleste af disse unge syrienkrigere er født i Danmark og velintegreret i den betydning, at de forstår sig på at navigere sikkert og godt i samfundet, men alligevel føler de sig udenfor. Og det har de imamer på en vis måde fået udnyttet, og på en måde fået dem hjernevasket. PET vurderer mindst 100 personer taget fra Danmark til Syrien for at kæmpe hellig krig. Så hører alle om Islamisk Stat, så tænker man lidt, hvordan er I blevet så magtfulde? Jo, nu skal I høre. Islamisk Stat er en velorganiseret og velbevæbnet terrororganisation. Islamisk Stat har nedkæmpet en række andre oprørsgrupper i Syrien. Det betyder, at Islamisk Stat i dag er langt den stærkeste oprørshær i Syrien. For at forstå, hvordan Islamisk Stat har fået så mange medlemmer og soldater for Irak, er det vigtigt at forstå konflikten mellem sunni- og shia-muslimer. De to grupper har hver deres fortolkning af islam, lidt på samme måde som protestanter og katolikker har forskellige forståelser af kristendommen. Langt størstedelen af Iraks befolkning er shia-muslimer, ligesom deres irakiske præsident Ali Malik. De seneste år har Maliks shia-regering ført en politik, som i høj grad har favoriseret shia-muslimer. Men derimod er sunnimuslimerne holdt uden for indflydelse, mens Maliks styrke blandt andet har slået hårdt ned på fredelige sunnimuslimske demonstrationer. Samtidig er mange fremtrædende sunnimuslimer blevet fængslet. Det har skabt stor utilfredshed med den irakiske regering hos sunnimuslimerne. Den utilfredshed har betydet, at mange irakiske sunnimuslimer har støttet Islamisk Stat. Men har Islamisk Stat også ført terrorangreb uden for Mellemøsten? Faktisk er terrorgruppen skruet voldsomt op for antallet af angreb i andre lande i Mellemøsten og Europa, og menes at have ansvaret for over 1000 dødsfald uden for Irak og Syrien alene i år 2015. Terrorangrebet på Paris i november 2015 var Islamisk første store terrorangreb i Vesten, men gruppen har stået bag en lang række af lige så store angreb i Mellemøsten og mindre angreb i Europa, mens Al-Qaida tog ansvaret for angrebet på den franske satiriske ugeblad Charlie Hebdo i januar 2015, hvor 11 medarbejdere blev dræbt, udtalte en af de 3 angrebsmænd efterfølgende i en video, at han var en del af Islamisk Stat. Derudover var terroristen bag angrebet på Krudttønden i København, hvor 2 mennesker blev dræbt inspireret af ISIS. Islamisk Stats største angreb
uden for Mellemøsten fandt sted den 13. november 2015, hvor en gruppe terrorister angreb caféer, barer og restauranter i Paris, med mere end 130 dræbte og hundredvis sårede. Samme måned havde Islamisk Stat taget ansvaret for bombningen af et russisk passagerfly på vej fra Egypten til Rusland. Et bombeangreb på en fredsdemonstration i Tyrkiet. I løbet af året har Islamisk Stat stået bag talrige angreb i Egypten, Tunesien, Libyen og Libanon, og derudover har gruppen taget ansvar for drabene på en italiensk og japansk mand i Bangladesh. Det var alt, hvad vi havde. Tak fordi I lyttede med, og jeg håber, I blev klogere. Fortsat god dag.